sammen, velkommen til den her video. Jeg ved, at det er noget tid siden, at I har set mig, men jeg havde bare brug for en lille pause for mig selv. Jeg er nu tilbage, som I kan se, og jeg havde virkelig brug for at dele en masse med jer, altså om mig selv som person, måske også bare sådan, så I kan lære mig lidt bedre at kende. I dag så kommer jeg til at dele nogle minder fra min barndom, eller bare dengang jeg var gik fra folkeskolen til gymnasiet, tror jeg måske. Jeg har nemlig taget min gamle dagbøger med her, som I kan se. Der er rigtig meget. Og det her, det er nogle dagbøger eller nogle sentimentale ting, jeg har gennem mit liv, eller gennem min folkeskole, og så op til gymnasiet. Der er mange af jer, der tror, at jeg er omkring hvad? Jeg har hørt nogen sige, at jeg var 15, 16, 17, 18, 19 deromkring. Men jeg er en 25-årig kvinde. Lad os komme i gang med videoen. Den første bog her, eller mappe, som I kan se, som jeg er 11-14 år, så lavede jeg den her bog her, eller den her mappe her, hvor jeg fyldte en masse af mine tegninger. Og derfor hedder den også My Drawing Map, som I kan se. Jeg skjuler lige her, fordi der står hele mit fulde navn, og det har jeg ikke rigtig lyst til det. Anyways, her foran min mappe her, eller My Drawing Map, der er der et billede af en pige, som er ked af det. Og så er der et billede af en lille figur, sådan en lille teglfigur, som er lidt cute. Og en lille blomst. Og lige når jeg åbner mappen her, det første jeg ser her er en pose. Oh my god, får vi se. Den her pink, neon pink pose. Og der er et billede, der er klistret på bagved. Og det er en pose fra Forever 21. Det var den første gang, jeg var i Forever 21, så jeg tænkte, ej, jeg skal da ikke gemme den her pose, så jeg kan huske min første gang, jeg var i Forever 21. Jeg kan huske, jeg var i England sammen med min klasse, tror jeg. Ej, det er jo. Og der tænkte jeg, oh my god, Forever 21, der skal jeg bare ind, fordi jeg havde bare hørt så meget om den der butik, så ja, jeg gemte den her pose. I don't know, jeg synes, det var sejt. Ja. Yeah. Og så er der en masse billeder her, og det er nogle billeder af min lille søster. Åh, er hun ikke cute? Nu er hun, hun er 19 år nu. Det var hende, der blev student. Oh my god, det her er et billede af min lille søster her, hende der blev student. Og så er det mig, der står her og løfter min mors venindes barn, som var på besøg, og vi skulle lige være fabulous, kan jeg huske. Og det her var taget faktisk uden for vores gamle have, der hvor vi voksede op i Jylland. Jeg tror faktisk, jeg var 11-12 år der på billedet, som I kan se. Jeg kan huske, jeg elskede den her blazer, det var sådan en nice blazer, jeg følte. Det var sådan en fra H&M, som var sådan lavet ud af sådan noget blødt stof-agtigt. Og jeg kan huske, at jeg elskede den, og tænkte, oh my god, hver gang jeg har den her på, så er det virkelig business-agtigt, kan jeg huske. Anyways, det var også, vi følte bare, det var så sejt. Min lille stemme er så sjov. Men ja, det var et af billederne, der var her. Ej, det er sjovt at kigge tilbage på det her billede. Her er det et billede af min storesøster og min lille søster. Det var dengang, de også var med. Jeg tror, min storesøster var måske 15-16 år i der. Og min lille søster her, hun var nok omkring de... hun var nok 7-8 måske. Vi boede nemlig ude på landet i Jylland. Det var virkelig hyggeligt. Godt sted at vokse op, især for en, der elsker natur som mig. Oh my god, oh my god, oh my god, jeg skal se, hvad er det så fint? Jeg elskede den her røde jakke, oh my god, det var min yndlingsjakke. Jeg følte, jeg var så sofistikeret, den var sådan virkelig feminine, og jeg følte mig bare som the boss. Altså den her fluffy hue her, hvem var det, der var en, der lavede den til mig? Jeg kan huske, der var en, der jeg ved ikke, om det var min søster, der havde syet den til mig, men det var mega dejligt varm og for lille, men jeg elskede den virkelig. Jeg vidste ikke, om jeg skulle være sådan. Jeg havde sådan en blandet stil af, at jeg skulle være cute, men også sådan meget sofistikeret. For dengang, der ville jeg bare gerne vokse op. Jeg ville være en kvinde.
Og jeg kunne ikke vente til, jeg var sådan 19-20 år, jeg arbejdede med. Og det var bare det, jeg så frem til, og så havde jeg den her yndlings tørklæde. Jeg elskede at match, og rød, jeg siger, rød var min yndlingsfarve. Og det her var faktisk det eneste rødt tøj, som jeg havde, så hver gang jeg havde det på, så følte jeg mig bare, oh my god, I'm so beautiful. Og her er min lille søster ved siden af mig. Og som I kan se, så var jeg ikke så glad for sne, og det er jeg stadigvæk ikke. Selvom det er flot. Vi havde rigtig mange photoshoots, dengang jeg var yngre, kan jeg huske. Vi elskede virkelig at tage mange billeder, og det brugte vi meget tid på. Anyways, næste dag, jeg kan se her i den her mappe her, er den her pung. Og jeg siger jer, det her var min allerførste pung, jeg nogensinde ejede. Og den her pung fandt jeg. Jeg kan huske, min mor købte mig en De Unge-blade. Kan I huske det? Det var meget, mega meget populært at læse De Unge, bare for dengang jeg var ung. Jeg ved ikke, om det er lige så populært at læse De Unge-blade, men det var det virkelig meget, da jeg var yngre. Og der, den dag, og man plejede sådan at få sådan nogle små gaver af det der De Unge-blade. Jeg ved ikke, om det stadigvæk er det samme. Men jeg fik den her pung, og jeg var så lykkelig. Jeg tænkte bare, oh my god, nu er jeg officielt en voksen kvinde, for nu har jeg et punkt til mine små mønter og sadler. Og nu kan jeg gå rundt og virkelig føle mig sådan lidt sej. Og dengang, jeg tror jeg var, hvor gammel var jeg? Måske var jeg 11 år eller sådan noget, hvor jeg fik den her. Og sjovt nok, så er der nogle ting i den stadigvæk. Det her ur her, det var mit gamle, gamle ur. Ej, hvor sjovt det stadigvæk er herinde. Og så er der den her Global Gossip. Jeg ved ikke, hvad det her er. En telefon ting. Det kan være sådan en caller eller et eller andet ting. I don't know. Og så er der sådan nogle billetter. Biografbilletter. Ej, der er sådan nogle biografbilletter, men det er så slidt, jeg kan ikke engang se, hvad der står på. Og så er der sådan en her DIY. Seriøst, det var så populært at lave sådan en DIY-pung lavet ud af gaffetape. De lavede så mange af de her gaffetape-pung. Jeg ved ikke, hvorfor den ligger henne på. Anyways, så den havde jeg også. Og så har jeg umiddelbart tegnet en masse her. Jeg tror det her... Jeg må lige undskylde elefantsnottet, men ja, det var lidt sjovt dengang. Det her, når jeg kan huske, jeg lavede billeder ind sådan, hvad hedder det, alfabetisk, det var ikke alfabetisk rækkefølge, men i den rækkefølge, hvor altså, det første billede, jeg tegnede, ligger først, altså er først i mappen, ikke? Så der er det her hjertebillede her, jeg følte bare, det var så flot og kreativ, og oh my god, jeg er officielt en kunstner nu-agtig. Og så var der et billede her af Mickey Mouse. Nej, det hedder Anders Alm. Jeg var så stolt af det her. Og den her reol var det samme reol, som jeg havde på mit gamle værelse dengang, kan jeg huske. Så jeg tegnede efter mit gamle værelses reolsystem, og så tegnede jeg Anders Alm ved siden af, som tegnede på det. Og så begyndte jeg så at tegne sådan noget lidt manga eller sådan noget lidt. Altså jeg kan huske, da jeg var yngre, så var der noget, der hed Witches, som var mega populært. Og det var bare noget, der kom på tv, og man kunne også købe bøger med det. Og Witches var bare det sejeste. Altså det var sådan forskellige karakterer, og der var meget kærlighedsdrama i det der Witches, kan jeg huske. Og så prøvede jeg sådan at tegne efter, for jeg var rigtig god til at tegne efter sådan nogle ting. Så da jeg så, da jeg fik min første Witches-bog, kan jeg huske, så begyndte jeg at tegne lidt efter det. De der forskellige figurer eller karakterer i bøgerne. Og det her, det var en af dem, jeg tegnede. Og der står, can I trust him? Det var også meget sådan, jeg skulle prøve at være sådan lidt, have sådan tegning. Og så havde jeg begyndt at lave sådan noget, hvad hedder det, hvor jeg skriver, hvad personerne på tegningerne føler, og hvad de siger, og sådan noget. Og så tegnede jeg den her pige her, som var mega ked af det. Den synes jeg også var mega nice, fordi jeg følte, at nu skal jeg tegne nogen med følelser. Og der står på billedet, the moon is full, my arms are empty. What's broken is forever lost, I'm forever lost. Dreaming of what could have been, knowing what would have been, but not now.
What's broken is forever lost, I'm forever lost. Og det var i 2007, jeg havde tegnet den. Og jeg var så stolt af den, kan jeg huske. Jeg skal lige sige, at det var altså mange af de her citater. Nogle af dem var noget, som jeg følte, og nogle af dem var bare noget, jeg opfandt. Og den her pigen, der holder sin pude her og er ked af det, det var et billede, som afspejlede, hvordan jeg havde det den dag. Jeg var rigtig ked af det, fordi der var en, der havde gjort noget, som gjorde mig mega ked af det, kan jeg huske. Og så var der det her billede her, som skulle symbolisere mig og min veninde. Jeg kunne blive ved og ved med at dele en masse af det her minder. Der er et lille billede her af mig og Chanel her, der var mig lille. Men jeg kan, ja, så blev den her video mega monster lang, så jeg håber virkelig, I nåede den her video, og at I fik lidt et billede af, hvordan jeg var, da jeg var lidt yngre, da jeg var på jeres alder. Og selvfølgelig, hvis I vil gerne se flere sådan nogle videoer, hvor jeg deler lidt mere, eller måske fokuserer på en minde, og bare virkelig fortæller jer, hvordan det var, og det hele, og i stedet for at vise sådan lidt forskelligt, så må I meget gerne kommentere for neden. Jeg håber som altid, at I får jer en rigtig dejlig vidunderlig dag, og husk at like den her video, hvis I nød den, og hvis I er glade for at se mig, for jeg er virkelig glad for at være tilbage nu. Tusind tak, fordi I så med, og vi ses i min næste video som altid. Hej hej!